Jeg ser en høvding, en lille skid. Hvad kan han orke? Slet ingenting, nej. Ingenting, for hvad han hedder? Borka. Jeg ser en mand så stor og stærk som ingen, ingen anden. Han er den største høvding, ja. Og Mathis hedder han. Og Mathis hedder han. Den høvding, han bliver større, jo mere øl han drikker. Hvis en skønne dag han pustes op, ja så han sprækker. Op, ja så han sprækker. Hvad skal du hen? Ned i kælderen og hente mere. Skal du med? Bum, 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 bum